I dag er jeg taget på vandretur. Jeg er kommet i land lige hernede og har sejlet med den båd, der lige nu ser meget, meget lille ud. Og det er jeg, fordi at vi skal kigge på is i dag. Og isen er i den her retning. Så prøv at komme med. Det her, det er måske en af de smukkeste ting, jeg nogensinde har set. Og jeg håber virkelig, I kan se, hvor smukt det er, selvom I ikke er her i virkeligheden. Det her, det er Isfjorden. Og det hedder det selvfølgelig, fordi det er fyldt med is. Alt det her is, det stammer oprindeligt fra indlandsisen. Så det bliver ført ud med en gletsjer. Og en gletsjer, det betyder, at noget bevæger sig. Og så kælver gletsjeren. Og det betyder, at isen brækker af. Og så følger den strømmen og vandet. Og så ender den blandt andet her. Så det her, det er altså isklumper fra selve indlandsisen. Nu har jeg simpelthen lige bevæget mig ned imellem de her kæmpe store isklumper, som er blevet skubbet helt ind på land. Og det er blevet sådan noget helt muddersuppedas hernede. Og det er altså ret vildt. Det er faktisk ret vildt at lige se, hvor store de er. Fordi når man står langt væk og kigger, så ser de ikke så store ud. Men lige når jeg stiller mig ved siden af sådan en her, som en af de mindste, så er de jo gigantiske. Og det kan være lidt svært at se lige nu, fordi alle dem her, de har lidt den samme farve. Men man vil kunne se, at der er tre forskellige farver, som de mest er. Nogle af dem, de er meget beskidte. Faktisk kan nogle af dem være sådan helt, helt sorte. Det er dem, der har været nederst og blevet skubbet hen af jorden. Så er der dem, som er meget blå. Og de har været i midten også meget tæt. De har ikke været helt nede ved jorden, men langt nede. Og de er blevet meget kompakte med luften. Så de er blevet trykket i meget, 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 meget lang tid. Og så får de den her blå farve. Og så er der dem, som er mest hvide. Og det er dem, der har været øverst, hvor der er mest nyfaldet sne på, som er blevet kompakt og blevet til is. Det er altså lidt vildt. Nu prøver jeg lige at se, om man overhovedet kan. Wow. Så kan jeg sige, at jeg har smagt på indlandsisen. Det der er med de her isklumper, selvom de er mega fascinerende, og selvom at klimaforandringer eller ej, så vil der blive ved med at være gletsjer, der kælver. Problemet lige nu er bare, at på grund af klimaforandringerne, så kælver gletsjerne meget hurtigere, end de normalt ville have gjort. Det betyder også, at indlandsisen smelter hurtigere, end den burde gøre. Og hvis der sker det, at hele indlandsisen smelter, så har vi altså et stort problem. Det betyder nemlig, at vandstanden stiger med 6-8 meter. Ikke bare her, men i hele verden. Nu har vi jo lige set masser af de her isklumper, og selvom de er store, så er de faktisk også meget små i forhold til nogle af dem, som man kan finde ude i havet. Jeg har lukket min gode ven Kåre til at hoppe i vandet, fordi jeg vil gerne vise jer noget. Jeg vil lige bruge den her lille en som eksempel. Det er nemlig sådan, som man tit siger, man ser kun toppen af isbjerget. Måske har I hørt jeres mor og far sige det nogle gange, og det betyder altså, at hvis min hånd lige nu er vand, og det her, det er hele isbjerget, så er det tit, når man sejler forbi, så ser man kun toppen af isbjerget. Men nedenunder vandet, der er der altså meget mere, man slet ikke ser. Og som sagt, så har jeg lukket Kåre i vandet, så han kan prøve at tage nogle billeder og filme lidt, hvordan det ser ud under vandet med et isbjerg. Så er vi kommet tilbage fra Isfjorden og ned på båden igen. Og det vi så ude ved Isfjorden, det var jo isklumper, der var kommet næsten helt op på land. Og nu kalder jeg det isklumper, men det hedder faktisk iskosser. Og nogle af de her iskosser, som ikke er kommet på land, de er jo ude i vandet og bliver ført med strømmen. Og nu har vi fundet, det jeg vil sige, en ret stor iskos. Og Kåre, du har jo taget en tørdragt på.
Og det har du, fordi du har lovet at hoppe i vandet og filme, hvordan en iskos ser ud under vand. Og med den her, så bliver du ikke våd, vel? Jeg er fuldstændig varm og tør under. Jeg kunne have en smoking på under, hvis det var det. Og det er, fordi vandet er jo ret koldt. Vandet er nok omkring 5-6 grader lige nu. Det er godt, det ikke er mig, der skal være noget. Du gør det. Jeg står for at styre båden, og jeg lover jer at gøre det mega godt. Ej, ej, kapitan. God tur i vandet. Selvom vandet her er lige nu helt fint og stille og ingen bølger, som så også gør det ret nemt at se de her små isklumper, der er i vandet, så skal man være virkelig, virkelig opmærksom. I kender måske alle sammen historien om Titanic. Det her kæmpemæssige skib, som ramte en isklump og sank. Det var ikke så mange steder, jeg kunne komme tæt på den. Fordi den havde den isfod. Der vil helst ikke stå ind under. Vi kan jo komme op. En isfod? Det er simpelthen fordi, at hvis den ikke er på bunden, så kan, når den begynder at smelte op i toppen, alt afhængig af hvordan størrelsen er på det, så kaster en isker sig, og den kan altså gøre sådan her. Og vende. Og vende i alle mulige retninger. Så man skal være meget forsigtig, både når man er i vand med den, men også når man er i en båd omkring den. Og se, den blev lidt dårlig. Så jeg kom ikke ned på bunden. Nej. Vi har prøvet at filme ned, og den fortsat bare for evigt. For evigt, simpelthen. Så det der med, at den nok står på bunden på 40 meter vand, det tror jeg, det er rigtigt. Nå, på nu har vi været ved Isfjorden og se de der isklumper, som var kommet op på land. Og du har været i vandet og set en iskos under. Men nu er gummibåden også kommet i vandet. Så nu tænker jeg noget, jeg godt tør med sådan en redningsvest her. Og dig nu i båden. Det er at hoppe i gummibåden og lige sejle. Ikke for tæt på, fordi det skal man jo passe på med, det ved jeg. Men lidt tættere på og lige se lidt nærmere på den. Og mens jeg sejler hen og kigger på den fine iskos herhenne, så synes jeg, I skal snakke lidt om i klassen, hvad det er, klimaforandringerne i virkeligheden er ved at gøre med vores store, fine verden. I en lille båd gynger